Som hvis en stor sort sky var kommet rullende og havde dækket den ellers helt klare blå himmel. Og de vidste, at lige meget hvilken retning de stak i rand, så ville de blive pladsgået. På den måde så de den komme i møde. De kunne kun håbe, at den drev videre. De kom gående ned fra den anden ende af banen. En stor sort skikkelse, der vuggede fra side til side. Som et rovdyr. En hanløv, der træder ud på den åbne savanne og bærer uovervindelighed i sin lade holdning. Det kunne ikke være andre. Johan Hucktan var på vej. Drengene blev stående som gazeller med tynde ben i fodboldstøvlerne, uden at røre sig af pletten. Hovederne drejede sig om efter muligheder. Et kort øjeblik trippede de nervøst, som overvejede de at tage bolden op i hænderne og spænde afsted. Så opgav de. I stedet for gav de sig til at spille videre, som om de ikke havde set ham komme. De spillede kun halvhjertet. Det var umuligt at holde øjnene på bolden, som gazeller, der fortsatte med at krasse for at lade upåvirket, men som hele tiden strækker hals for at holde øje med løven. Men måske er den bare på vandring. Måske er den mæt. Måske ikke. Johan Hucktan stod lænet op af en enestående. Det knagede i målet. Maven pressede sig på under den gule t-shirt, og de grønne shorts sad små og stramme, som trusser om det tykke lår. Ansigtet var rødt af knopper, og så var der tænderne. Drengene trak spillet ned i den anden ende. De holdt bolden ved det modsatte mål. Driblede lidt rundt på mål få. Skabede mod det mål, hvorfra det lød et mindre brøl. Må jeg spille med? Det var strengt talt et spørgsmål. Hvis det havde stået i læsebogen oppe i skolen, så havde det sandsynligvis været efterfulgt af et spørgsmålstegn. En opretstående krog med en prik under. Et spørgsmål. Men et af klasseværelset. Noget andet af fodboldbanen. Her tæller boglige regler ikke. Krogen rettede sig ud. Det var udsendt af en lodret streg. Udemåde hed det vist. 9-9. Bolden lå på midten af banen, og oven på den lå Johan Hucktans sol. Han stod der med foden på bolden, mens de 4 drenge sparkede til den fra alle sider. Hun rørte sig ikke ud af flækken. Det havde været nemmere at losse til den mine fra krigens tid, der var opstillet nede ved havnen. Bolden lå som en fastlåst planet. De opgav at trække sig tilbage. Kun han, det mindste af drengene, prøvede fortsat. Blodrød i hovedet huggede han til bolden gang på gang. Irriteret som over en emsig flue, støttede Johan Hucktan det røde hoved bagover i græsset med en flad hånd. Han kom på benene og tog et langt tilløb. Selv hovedbunden glødede rødt mellem de plejestue. Han løb, styrende direkte mod bolden, planeten. I stedet for at strække benet frem og sparke så hårdt som det var muligt, så kastede han sig frem med hovedet først. Han stangede Johan Hucktan i skridtet, ramte rent i den grønne trekant. Et øjeblik blev han Hucktan stående på benene, så faldt han. En lang tudende lyd steg op, stadig højere, som når de en gang imellem kl. 12 afbrød sirenerne nede på stationen. Johan Hucktan kravlede ud af banen.